livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå, lede overalt, og jeg vil træne Pokémon. Duften af natur, lugten af kagens glasur. Saftevand er klar, kronen jeg tager. Lege på pladsen med barndomsvennen. I et stort træt gågade, brødre elsker at have. Rej ned på roden, men hør blæsten tuden. Tænker tilbage på alle de dage, hvor minder var her og nu. Mens alt er gået i tu, tænker tit tilbage på disse gode dage. Jeg har